YouTube. Og nu er vi klar med noget Terraria. Vi skal lige se noget guf, jeg har her på mig også. Det er ikke guffet. Jeg synes ikke, det er guf. Der har bare været hardcore nede her. Det har været sådan rimelig hardcore med noget. Rimelig hardcore. Og så, ja, jeg har været heldig med hensyn til sværstatuer. Guldkister og sådan det der. Jeg har et rigtig livligt hus, som man kan bo i. Se, der er en stjernestatue til. Og heroppe er der en masse stjernestatue. Der er rigtig mange. Og I tænker, what the fuck? Hvor har jeg fået færdig alt det godt? Oh yeah! Og det ser måske også lidt åndssvagt ud. Jeg har lige præcis 99 af dem der. Og lige præcis 99 af dem er night bar. Nej, det er det altså ikke. Det er bare sådan for jer, at de tror på noget åndssvagt. Og jeg ved godt, at der er en helvedesmandskud til den der. Det er der ikke. Det må jeg ikke tro, fordi det er bare sådan noget lort. Det er noget bug. Og det, der er ikke så mange skud. Hardcore. Nå, det var ikke. Vi skulle hen til Diaz. Han er nemlig sådan en sød fyr. Even Marcus wanted what I'm sitting. Og Marcus, han er sådan en sød dreng. Han står der noget. Han er sælger ammo og sådan noget. Han er mega. Keep your hands with my gun, buddy. Han sælger en flintlock pistol. Den er virkelig dårlig. Og en mega sharp. Eller en laser gør det også. Nu skal I så se, hvad jeg har af guf. Og det, nu bliver jeg imponeret. Ja, jeg ved det. Jeg kan se det på jer. Deres face. Guf. Hele vejen igennem. Guf. Hele vejen igen. Prøv at se, hvor meget legendary jeg har. Jeg har det bedste sværd. Det var nok ikke legendary, men jeg kan sige, at det er så specielt hende der. Det bliver legendary nightmare pickaxe. Prøver lige godt det her i så. Så. Det er da vist nok lige klaret den var. Der var en Excalibur med, nu har jeg mange, jeg er god til. Jeg er god til at samle Excaliburs. Måske bare. Nå. Hvad skal vi lave? Skal vi bare sidde og hygge os? Eller skal vi have det en til samtalen? Eller skal vi hygge os? Skal der stå eller skal vi det er hardcore, ja. Jeg har hardcore. Jeg prøver lige en nu. How? Den her video også. Den kommer mest til at handle om, hvordan man miner i Terraria. Sådan her man gør det, ikke også? Godt til det smart i at gøre sådan her. Så skal vi bare fortsætte hele vejen ned. Jeg skal noget guf. Så min hen til det. Tag det. Og vi er videre nedad. Også. Hvis der kommer huler, så bare være fucking ligeglad med dem. Mine nedad. Nu. Du kan også gå ind i hulerne, men så dør du bare. Så. Det er tutorialen.